God dag og velkommen til Funcast Radio. Meningsfyldte holdninger i Radio Funcast. Det radikale venstre har mistet en frygtet leder, Abu Bakr al-Baghdadi, og partiet er gået sort over det. De har dog besøgt familien og delt billeder og alverdens ting. Morten Østergaard, han vil ikke kommentere. Abu Bakr al-Baghdadi er kendt som terrorleder i IS og har forårsaget død og ødelæggelse i hele Mellemøsten. Videre. De radikale venstre har fanget en hjemløs individ. Han vil formentlig blive kaldt til torskegilde hos Told og Skat, da han har solgt hus forbi. Morten Østergaard regner med, at den ubetalte skat fra hjemløse skattesnydere vil hjælpe med at finansiere en radikal udlændingepolitik. Han har ingen kommentar til hans påståede ting her. Hvad? Ja, videre. Nu skal vi høre om manden uden arme, der skulle svømme på arbejde i et aktiveringsforløb hos en klaphættefabrik. Han har nu fået en hjælper, da hans arbejde består i at teste klaphætte. Jobcentret har ingen kommentar til det her. Vi har dog fået fat i hjælperen, hvilket synes, at det er lidt for meget, at man skal møde op i 6 timer for at trække en snor. Det er måske lidt spild af penge. Men ikke desto mindre, så har vi fået den armløse mand i arbejde. Regeringen er klar med en ny lønforhøjelse. Der er grundlag for det, mener MDF, da alle i det danske folketing er livsstilsakademikere og har aldrig haft et rigtigt arbejde, de kunne holde på. Ville det alligevel være billigere at øge lønnen tilsvarende per år, som det, der bliver udbetalt til en førtidspensionist? Ja, mindre kan jo ikke gøre det. Vi siger tak herfra. Fra Funcast Radio.